Hej, her er en video, der skal prøve at illustrere direkte ELISA ved hjælp af den her model. Jeg har en brønd her, hvor jeg vil forsøge at analysere en prøve fra en patient. Det kunne være en coronapodning. Så er der en negativ kontrol og en positiv kontrol. Og jeg vil prøve at fokusere lidt på, hvad der sker over de to kontrolprøver her. Så fælles for alle de her tre prøver, jeg skal køre under den her ELISA, er, at vi skal først bruge et primært antistof, som bliver tilsat de her brønde, og en del af det her primære antistof vil så sætte sig fast nede i bunden af brøndene. Hvis der er for meget antistof til stede, så bliver resten så vasket ud inden det næste trin. Men det er egentlig det, de har til fælles indtil videre. Den positive kontrol, der sørger jeg for med vilje at tilsætte det antigen, som jeg er interesseret i, altså som det primære antistof er specifikt for. Så det kunne være coronavirus for eksempel. Og hvis man ikke har adgang til det, så kunne det være en kunstigt fremstillet efterligning, der altså indeholder de samme bindingssteder som coronavirus, og som man er sikker på, at det primære antistof binder sig til. Så det tilsætter jeg, og det vil så binde sig til antistoffet her. Er der for meget antigen til stede, så bliver det vasket væk efterfølgende. Den negative kontrol sørger for med vilje ikke at tilsætte noget antigen. Og så har vi prøven herovre fra en patient. Den prøver jeg at tilsætte, og jeg ved endnu ikke, hvad der er i, om der er coronavirus i eller ej. Men det ser det ud til ud fra modellen her. Men det kan man altså ikke vide på det her tidspunkt. Hvis det er til stede, så vil det også binde specifikt til det primære antistof, og er der overskud, så vil overskud blive vasket væk. Så det primære antistofs opgave er altså nu her at ligesom sortere og hapse ud de antigener, som antistoffet er specifikt for. Der kan være mange andre molekyler og partikler i sådan en prøve fra sådan en næsepodning, men de bliver altså nu vasket ud, og det er kun de antigener, som vi er interesseret i, som bliver tilbage, for det er de eneste, der binder sig til det primære antistof. Resten, det ryger ud. Masse celler og alle mulige salte, og det bliver vasket væk. Næste trin, der tilsætter jeg til alle brøndene sekundært antistof, som jo har den egenskab, at det er koblet til et enzym. Enzymet, det er den store klump deroppe i toppen. Så godt med sekundært antistof. Og sådan et enzym, det kan fx være det, der hedder HPR, som er så lidt enzym, man simpelthen kunstigt har sat på her. Det her antistof, vi kalder det sekundære antistof, jamen det er også specifikt for det antigen, vi leder efter. Så er antigenet til stedet, ja, så vil det sekundære antistof binde sig til, og resten, hvis der er noget antistof til over, så vil det blive vasket væk. Så man skal huske at vaske mellem hver trin. Herover i den negative kontrol, jamen der er ikke noget antigen, det sekundære stof kan binde sig til. En lille bitte smule af det kan finde på at binde sig sådan uspecifikt her til brønden, men langt, langt det meste, det bliver simpelthen vasket væk. Og her i den positive kontrol, der er der meget antigen til stede, så der vil der være en masse sekundært antistof, der binder sig. Og så vasker jeg igen, hvis der skulle være for meget til stede. Sidste trin er jo så at tilsætte et substrat, som er substrat for det enzym, der er bundet til det sekundære antistof. Så har jeg fået tilsat substrat, og er enzymet til stede i form af den her store klump, ja, så vil det omdanne substratet til et farvet produkt. Så det sker her i prøven, der bliver dannet noget farvet produkt. Og det bliver også herovre i den positive kontrol, der skulle det også gerne blive dannet noget farvet produkt. Så den positive kontrol er jo blandt andet et tjek på, virker det enzym, som der sidder herude, virker det overhovedet? Fordi det er det overhovedet aktivt? Fordi der skal simpelthen dannes gul farvestof herover. Fordi herover ved vi, at der er både, ja, der skulle være alle de dele, der er til. Primært antistof,
antigen, sekundært antistof, enzym. Og hvis alle de dele er aktive og kan binde til hinanden, som de skal, og vi har vasket, som vi skal, så bliver der dannet farvestof herover. Den negative kontrol derimod, der burde der ikke være bundet noget sekundært antistof her i. Der burde ikke være noget til stede, for det har faktisk ikke rigtig noget at binde sig specifikt til. En lille smule af det kan som sagt finde på at klistre lidt fast til kanten her, så der bliver måske dannet en lille bitte smule farve. Det kan også være lidt af substratet, bare sådan spontant, bliver omdannet til det farvede produkt. Så det kan man også få ud af sådan en negativ kontrol. Men det er altså ikke ret meget. Det burde ikke være ret meget. Vi vil forvente, at der næsten ikke bliver noget farve her. Jo mindre, jo bedre. Men lidt kommer der, formentlig fordi lidt af det sekundære antistof alligevel har klistret sig fast til de andre ting her, uden det er specifikt. Så nu har vi faktisk herover et mål for, hvor meget virus der er til stede. Det er mængden af farve her, det farvede produkt, fortæller, hvor meget antigen der er til stede. Og man kan simpelthen måle mængden af farve med et spektrofotometer for eksempel, og så få et tal for det, få en kvantitativ bestemmelse. Samtidig kan vi kigge på den positive kontrol og sikre os, at der er med sikkerhed farve. Så det er et godt tegn, det tyder på, at enzymer og antistoffer virker, som de skal. Og endelig har vi den negative kontrol. Der er blevet dannet en lille smule farve, og det tyder på, at lidt af det sekundære antistof godt kunne finde på at binde sig fast til væggen her. Så vil vi have et præcist tal for mængden af virus herovre, så kunne vi faktisk tage mængden af gul farve her fra den negative kontrol og trække fra det tal, vi får ud herovre. Så vil vi få et mere præcist tal for, hvor meget virus er der til stede her, og hvor meget af den gule farve skyldes forskellige uspecifikke reaktioner og interaktioner. Men det er sådan kort fortalt den direkte ELISA med to kontrolprøver. Tak for nu.